Kære borgere på Hobro RP, jeg vil nu forsøge at læse det her regelsæt op, som vi har lavet for 2022. Grunden til, at jeg valgte at læse de her regler op, det er fordi, at vi nogle gange oplever, at der er nogen, som er ordblinde. Jeg er selv ordblind, så selvfølgelig så godt, jeg nu kan forsøge at læse de her regler op. Vi starter lige fra toppen her, og vi byder lige selvfølgelig velkommen til reglerne for Hobro RP. Kære spiller, vi er ligesom alle andre roleplayer server brug for et regelsæt, så vi kan opbygge et godt RP sammen. Så forhold den gode tone på Discord og endgame med venhilsen borgmesteren. Og så går vi i gang. Discord regler. 1.0, det er ikke tilladt at reklamere for andre 5.5 server eller 5.5 RP Discord på vores community. Det vil resultere i udelukkelse af vores community. 1.1, det er ikke tilladt at spamme de forskellige chatrum. 1.2. Du må ikke misbruge command på Discorden. 1.3. Du skal opføre dig pænt i borgerkanaler. Det er normal tænkegang, eller normal tankegang. 1.4. Du skal respektere alle medlemmer uden undtagelse. 1.5. Det er på ingen måde tilladt at true eller signere andre uden for RP. 1.6. Det er under ingen omstændighed tilladt at komme med nogen form for racistisk diskriminerende nedgørende udtalelser om andre uden for RP. Du må gerne lave RP i mild grad, men du skal være opmærksom på, at det går ud over stregen i forhold til Twitch og YouTubes bandeord, som er. Og der er selvfølgelig etniske og racer og religiøse overbevisninger om køns og seksuelle orienteringer. Det kan resultere i udelukkelse af vores server. 1.7. Man må ikke bruge en tredjepartsprogram, såsom SoundPant eller, ja, der kan man jo selvfølgelig gætte sig til, selvfølgelig, hvad man ikke må bruge. Det er selvfølgelig Conflex Fish. 1.8. Du må ikke joine et rum, hvor en staff sidder for at bede om hjælp. Brug supporten, altså borgerservicer den. 1.9. Borgerkanaler skal kun bruges, hvis man befinder sig på serveren. Husk, det er OOC. 1.10. Livestream af en RP-server i hyggesnakkanaler er ikke tilladt. Så kommer vi til de generelle regler. 2.0. Det er et krav at have lyd på, mens du er in-game og en funktionel mic. Du kan blive kigget fra spillet, hvis du ikke opfylder dette krav. 2.1. Det er et krav, at du har dit RP-navn og efternavn på serveren på Discorden. 2.2. Første gang du forbinder dig til vores server, skal du ændre dit køn og tøj til noget, som egner sig bedst til din valgte karakter. 2.3. Det er ikke tilladt at skifte tøj på din karakter, men ikke større drastisk skift, f.eks. et skin PD til et andet. 2.4. Det er ikke tilladt at bruge politi, MS og bandetøj uden foregående aftale her omkring RP-scenarie. 2.5. Det er ikke tilladt at benytte sig af informationer, du har opnået andre steder end in-game, på din egen karakter, mens du spiller. Det er jo så metagame her. 2.6. Hvis du bliver dræbt, kan du huske, hvad der foregår op til din død, og hvem der har dræbt dig. Derfor ingen hævntogt. Også kaldt NLR. New Life Rules. 2.7. Du skal reagere in-game på trusler og uheld, som en almindelig person vil gøre det i virkeligheden. Det vil sige, at du skal blive bange, når du befinder dig i en farlig situation. Det er også det, vi kalder 4RP. 2.8. Det er ikke tilladt at dræbe andre på serveren uden en ordentlig RP-grund. Det vil blive tegnet som RDM, altså Random Deathmatch. 2.9. Det er ikke tilladt at lave powergaming. For eksempel, at du ikke RP'er en skade flyvende ud af din certifikat eller opfylder dit inventor. 2.10. Vi tolererer ikke copbait, EMS-speed på nogen måde. Du må ikke lave nogen kriminalitet, RP, med henblik om at få politiet efter dig. Og bruge EMS uden grund til det. Det er ikke tilladt at køre folk ned bevidst uden ordentlig RP-grundlag. Det vil betegne som VDM. Virkelig deadmans. Så kommer vi videre til 2.12. Chatten må bruges
Skulle lige lukke ud, der var begyndt folk at join. Nå, 2,12. Chatten må kun benyttes, hvis det er nødvendigt eller til mi eller han hensyn til bevægelser. Man laver igen for selv mi tjekker hjerterytme på person. Mi tager en taske eller mi. Man må ikke benyttes til at skrive tanker eller UC. Handlingen skal altid bruges, hvis ikke må du bruge emojis til indgame. 2,13. Det er ikke tilladt at logge ud midt i et RP-snak for at undgå at blive anholdt, slået ihjel eller lignende. Combat log. Hvis du for eksempel crasher, så skriv i borgerservice report crash på Discorden, at du crashed og er på vej ind igen. Vi kommer her med eksempler på det her combat log. Forlader serveren for at undgå politi eller MS. Forlader serveren for at undgå sigtelser eller fængsel. Forlader serveren for at undgå personale situationer eller persons Forlader serveren for at undgå at blive bestjålet eller kidnappet. Forlader serveren for at undgå at ligge død. Dette betragtes ikke som combat log, hvis du forlader serveren efter du er blevet sendt i fængsel eller du er ind i RP og du står alene. Det vil sige, at når du vågner op efter døden der, eller du kommer væk fra alle de der ting og sager, så kan du lukke ud. Du må ikke lukke ud før, det vil selvfølgelig blive betragtet som combat log. Og vi oplever det faktisk rigtig meget, og det får man selvfølgelig en advarsel for. Det er ikke tilladt at udføre RP uden relevante roller, f.eks. at begå et bankrøv uden at være kriminel. Det er ikke tilladt at lyve om, hvor mange penge man har på sig, hvis man bliver røvet. Man skal RP... Okay, vi er så kommet til 2,16. Man skal RP, at der er kameraer og ansatte indenfor og uden for de forskellige politistationer og hospital. Derfor vil det fail RP slå skyde folk ned og lave kriminalitet eller stjæle disse steder. 2,17. Kør realistisk. En sportvogn kan ikke køre i bjerg eller 200 km/t på en grusvej. Det er powergaming. Lad os derfor driver-regler. Den kommer vi til. 2,18. Man må ikke køre i og på køretøjer via med, eller man må kun køre via køre i og på køretøjer ved mærkede veje eller stier på minikortet, hvis man er i en jagtflugt, medmindre du kører på en offroad køretøj. 2,19. Det eneste, der må bryde karakteren, er staff, hvis nødvendigt er at løse eventuelt support-sag. Bryder du derfor ud af din karakter, får det konsekvenser, da det ødelægger RP-scenarier. Tag den på Discorden, hvis det er nødvendigt. Så selvfølgelig husk video her. Det er meget vigtigt, husk video. Det er ikke tilladt at benytte vendinger, som det er en nervefejl. Jeg skal lige noget op i hovedet. Jeg har et GoPro-cam på det. Det eneste sted, man må bruge kameravis, er indenfor og udenfor på en politistation, hospital eller en politibil. Du skal bære en radio, øresnegl eller anden form for kommunikation, hvis I snakker i radioindgave. Det er ikke tilladt... Åh, vi kommer til 2,22. Det beklager jeg lige. Glemmer de der paragrafer der. 2,22. Det er ikke tilladt at lave voldtægt RP og udløse karantæne eller band på stedet. Man må, og det vil komme til 2,23. Man må ikke kidnappe, at dræbe eller lave nogen anden form for kriminalitet ved eller hospital eller en politistation. 2,24. Man må ikke lute politi og læger for våben eller tilbehør, som de bruger under deres arbejde. Sker dette, kan det medføre en advarsel. 2,25. For at drive en virksomhed i de forude oprettede virksomheder, såsom tankstation og kiosk, skal du registreres under Erhvervsstyrelsens Discord. Ellers kan din virksomhed risikere nedlukning uden varsel og uden refundering af penge. Vi oplever det faktisk rigtig tit, det her, at man glemmer det. Så det er vigtigt, at I får lige joiner linket her, og så simpelthen går ind og bliver oprettet. Supportregler. 3,0. Husk altid at lave noget bevis med, inden du kalder på support, ellers er ikke noget for supporten kan gøre, og så kan det altid ende ud i en påstand mod påstand. 3,1. Hvis intet videobevis haves, kan supportkassen lukkes af en staff med det samme, uden en beslutning. 3,2. Misbrug af kontakt til kommunen eller kommunemedarbejder privat, uden de har en rolle åben for PB eller lukket for PB, er ikke tilladt. Har I brug for hjælp, så skal I oprette den her borgerservice-ticket her, også kaldet support-ticket, som findes under borgerservice. 3,3. Du må på ingen måde være besiddelse eller anvende script, hacking eller cheats. Det er det straffes med udelukkelse og band. 3,4. Du må ikke blande dig i andre support-sager.
medmindre du selv har været en del af den pågældende sag. 3,5. Det er ikke tilladt at på Brexit moderating at udgive sig for at være staff. 3,6. Vis respekt over for de andre og fortæl, hvis du optager en support case. Hvis du lyver om dette, vil du udløse en advarsel. Det vil sige, at alle de her regler, vi sidder faktisk læser, de kan faktisk udgive en advarsel, i værste fald band. Det er bare til info. Arbejdsregler. 4,0. Du skal udføre arbejde, eller opgave arbejde korrekt i forhold til din rolle. Du skal have det relevante tøj på til dit arbejde. Hvis du for eksempel er træhugger, går du heller ikke rundt, går du ikke rundt på et savværk eller i en skov i et jakkesæt eller fine sko. Det vil sige, at politimand, så skal du rende, selvfølgelig heller ikke rende rundt i mekanikers øjne og stoppe folk. Det giver lidt sig selv. Er du fisker, så skal du fisketøj på, og ja, arbejder du på kyllingefabrikken, så er der også noget tøj der, elektrisk osv. 4,2. Hvis du ikke aktivt udfører arbejde med relevans for dit job, skal du gå af og være civil eller arbejdsløs. 4,3. Du må som offentlig whitelisted job gerne udføre kommission med en god RP-grund. Bliver du dog fanget i det, risikerer du en straffesag udelukkelse fra et whitelisted job med den karakter. 4,4. Det er under ingen omstændighed tilladt at være korrupt som betjent. Det vil medføre 2 dages karantæne og CK. Det skal selvfølgelig opdages. 4,5. Ved udførsel af jobhandlinger skal man bruge en relevant emojis. Se også 10,10. 4,6. Bliver du opsagt i et vejledes job, politi, læger, Falk med mere, skal man vente mindst 3 dage, før man ansøger om nyt vejledes job. 4,7. Hvis du skifter mellem et vejledes job, politi, læger, Falk med mere, skal man vente mindst 24 timer, før man ansøger om nyt. 4,8. Det er ikke tilladt at have 2 vejledes job på samme tid. Og så med stor fed skrift. Arbejdsreglerne skal overholdes, ellers skriver man for en advarsel. Så det er vigtigt. Driveregler. 5,0. Kør i det terræn, som din bil er designet til. 5,1. Sports, superbiler osv. kan ikke køre på vejene i bjergene. Det skal bruges i en opfordrer til det. Regel 5,0. 5,2. Din bil bliver ikke til en offroader, bare fordi du skifter til offroaddæk. Regel 5,0. Og vi går til 5,3 nu. I en byzone er det ikke tilladt at køre over 150 km/t uden en god RP-grund som flugt for politiet. Det kan straffes af en straf. Byzone og midtbyer, sagen det palito, brug din sunde fornuft til, hvor en byzone starter og stopper. Det skal også siges, i byzoner og lidt uden for den byzoner, der er der fotoovervågning. Det vil sige, at I kan ende med at få en bøde. Svarende til, jeg mener, det er dobbelt så hurtigt, man skal køre. Alt det, prøv at gå i borgerservice, og så prøv at finde ud af, altså få klarhed over, hvad det hedder og sådan noget til det. Cykelregler 6,0. At hoppe på en ting, som man ikke kan, bliver taget som 2,9 i Power Gaming. Så tænk over det. Kør realistisk. Hvis du kører på en vej, så er det din skyld, hvis du bliver påkørt. Og det er 6,1 her er simpelthen lav, fordi vi oplever, at nogen de tager cykler nu på motorvejen. Og hvis det ikke er blevet meldt ind til politiet, at man har valgt at så køre på på motorvej til cykelløb, jamen, så er det altså bare træls, hvis du bliver kørt ned. Så må man håbe på, at der er nogle læger, der kan komme og redde dig. Kriminelle regler. Røveri, bank, PD, butikker regler. 7,0. Det er ikke tilladt at RP, at man er seriemorder, lejemorder eller dræbemaskin i nogen form. 7,1. Det er ikke tilladt, at du røver den samme person 3 eller flere gange om dagen. 7,2. Det er mod vores regler at følge efter en person i job for at røve dem for deres udbetalte løn. 7,3. Der skal være en rigtig god grund til at kidnappe andre personer. Ikke bare fordi du ikke kan lide dem eller ikke lige betaler dig 100 kroner. 7,4. Der skal som minimum gå 30 minutter ved hver røveri for at give alle en færre chance. 7,5. Der skal være mindst 3 kriminelle til stede ved et røveri og et gissel. 7,6. Der skal bruges en kniv, bat, pistol for at røve en person som minimum. 7,7. Der skal bruge mindst en pistol til at røve en bank. Og så kommer vi til politireglerne. 8,0. Alle biler optager, så hvis man vælger at stikke af eller slå en politimand ned,
har vi dit nummerpladenummer på PD. 8,1. Politiet må gerne tæse dig, hvis du forsøger at flygte eller virker truende. Parenthes. Du kan ikke bare løbe væk, efter du er blevet tæse i 3 minutter. Parenthes slut. 8,2. Politiet må gerne tage dig med og oplyse dig din rettighed i bilen eller på PD i din celle. 8,3. Politiet må i investigationszonen kropsvisitere personer, deres tøj og andre genstande for at kontrollere for våben, stoffer, sorte penge eller andet ulovligt. Biler må ransages. 8,4. Politidirektøren og Rigspolitichefen bestemmer, hvornår investigationszonen er nødvendig. 8,5. Beslutninger om investigationszonen skal være skriftlige og indeholde begrundelser for den samt angivelse af det sted og tidsrum, som beslutningen gælder for. 8,6. Politiets visitationszone er altid midlertidig og kan den flyttes. 8,7. Hvis en politimand føler sig truet eller usikker, må han gerne trække sin tjenestevåben. Parenthes starter. Det er en vurdering af patienten selv tager. Parenthes slut. 8,8. Politiet skal ikke bare skyde, man skal helst kunne klare det verbalt eller trække en taser. Så kommer vi til våbenregler. Våbenregler er 9,0. Bare fordi du har et skydevåben, skal det ikke udnyttes på folk. Det kan være ADM og en overtrædelse på afgivning. Og det skal forstås sådan, at bare fordi du går med et våben, så skal du ikke bare stå og trække, og så stå og true folk, men for at lave sjov eller sådan noget. Det her er ADM og powergaming kan komme ind i billedet. Handlingsregler 10,0. Du skal bruge handlinger ved brug af slash me, som passer til dit arbejde. Det kan forklare meget for modparten. Man må ikke bruge til at reagere udefra. Det der er metagaming. 10,1. Me all handlinger er kun til bankrøveri. Kommer vi til videoregler. Videoregler 11,0. Hvis man trækker andre i supporten, skal man selv have video på scenariet. 11,1. Ved fremvisning af videobevis afgør det sagen. 11,2. Videobevis skal være med fuld lyd, så man kan høre, hvad der alle siger. Og så kommer vi til CK-regler. CK-PK-regler. 12,0. Selvmord RP blev betragtet som CK på stedet, uanset om det er en fejl eller bevidst. 12,1. Er man interesseret i at dræbe sin karakter eller en andens karakter, så skal det søges om CK gennem det til Discord, og er ikke godkendt uden staffens tilladelse. 12,2. Det er ikke tilladt at give væk af sine egen del, når man har indgivet en ønske om et CK. Det gælder både, om, hvis du selv ønsker, eller hvis en anden har ønsket et CK. Og det skal forstås sådan, at hvis du ved, at du skal CK's, jamen så skal du ikke begynde at give tingene væk. Så kommer du til at få en advarsel, og det er også med den modpart, som har modtaget det, kan ende med en advarsel. 12,3. PK skal godkendes af din manager, og gør, at spilleren ikke kan huske en periode efter aftale. Og det kan være, hvis du er politimand, og man ikke ønsker politiet, at den viden, du har, skal kunne bruges, hvis du kommer i en kriminel bande eller andet. Jamen, at du så kan huske det der, så får du så PK, så du lige får slet den hukommelse fra politistationen. Boksregler. 13,0. Hvis du finder en boks, skal du skrive bok i serverfile ved at udfylde en ticket på Discorden. 13,1. Du må ikke udnytte en bok til din fordel, hvis vi finder ud af det. Kan du få permaband? Eller kan det, jeg kan få permaband. 13,2. Ser du andre udnytte en bok, betyder det heller ikke, du må melde det til en staff med det samme, det er, så vi kan få stoppet dem, der udnytter den, og få dem at smidt ud af serveren, hvis det er. Eller i hvert fald givet en advarsel. Banderegler. 14,0. Bander må maks bestå af 18 medlemmer. Parenthes. Minimum 3 medlemmer. Og så parenthes slut. 14,1. Du må som civil borger ikke lave banderelaterede ting. 14,2. Hvis en bande taber en bandekrig, bliver banden udryddet, skal der ansættes på ny efter en ny bande. 14,3. Årsagen til at starte en bandekrig skal være en realistisk grund. Kommunen kan annullere krigen ved en dårlig RP-grund. 14,4. Hvis du dør ind i gangværende bandekrig af den realiserede bande, er død ligegyldig, men hvordan du døde. Mens krigen fortsætter, må du ikke have bandetøj på. 14,5. Hvis din bande vinder bandekrigen, kommer alle afdøde bandemedlemmer tilbage til banden. 14,6.
Du må ikke optage nye bandemedlemmer under en bandekrig. 14,7. Du må ikke skifte dit tøj i igangværende bande. Du skal have bandetøj på under krigen. 14,8. Flere bander må ikke gå sammen om at nedlægge en bande. 14,9. Støttegrupperinger er ikke tilladt. Er tilladt mindre nye grupper, maks 5 medlemmer. 14,10. Man skal være aktiv som bande, hvis ikke kan en staff lukke banden. 14,11. Man må ikke agere som en bandegruppering, med mindre dette er godkendt af staff, dette inklusive samme tøj, samme biler. En bande kan max have 3 advarsler inden for de sidste 30 dage, så en bande lukkes ned. Det betegnes som en bande, hvis I er to eller flere af samme bande om det der. 14,13. Det er ikke noget, som hedder safe zone i en bandekrig. 14,14. Som bande skal man ikke skyde politiet eller anden uden virkelig god RP-grund. Bliver man stoppet for at køre for rødt, forsøger man med en historie. Man skyder ikke bare, fordi man har et våben eller anden på sig. Bandsystemet fungerer sådan her. To dages band, det er, hvis man i løbet af 7 dage har fået 4 warnings, eller 4 advarsler, vil straffet så være 2 dages band. 7 dages band. Hvis du har været bandet i 2 dage og får 5 warnings i løbet af den efterfølgende måned efter unband, kan det straffes med 7 dages band. 14-dags band. Hvis du har været bandet i 7 dage og får 5 advarsler i løbet af den efterfølgende måned efter unband, kan det straffes med 14 dage. Så kommer band på ubestemt tid. Hvis du har været bandet i 14 dage og får de her 5 advarsler i løbet af den efterfølgende måned efter unband, kan det straffes med band på ubestemt tid. Her vil være mulighed for unband via en ansøgning. Permanent band, eller også perm. Hvis du udviser nogen intention om dårlig RP, modder, udnytter bugs, tredjepartsprogrammer eller på anden vis er til skade for community, straffes du med permanent band. Ved permanent band er der ikke mulighed for anden band. Bemærk, vi forbeholder os retten til at ændre i reglerne til enhver tid. Nye regler vil selvfølgelig blive oplyst med rød tekst, og det er dit ansvar at læse op på de her regler. De her regler de er lavet den 22.3.2022. Og er så blevet opdateret her den 1. i 3. Jeg håber, at de her regler her, det er nogen, I vil synes om, at jeg har læst op for jer. Det her det er første gang, jeg laver sådan en video her, hvor jeg læser de her regler op. Tidligere så har Ulla været så sød at lave en video, hvor han oplæser. Men nu tænker jeg, at det var på tide, at jeg lige forsøgte selv at læse en op. Så ja, jeg håber selvfølgelig, at den her video her vil falde dig til nytte, og ja, så ses vi bare en anden dag. Hej hej.